Vi er så skole den 1. august 2018, kører klokken 6.00 kørelignet 6 i dag mod videre Hospital, kl. 6.02 kørelignet i dag mod Hellerup Station, 6.10 kørelignet i dag mod Advørs Station, klokken 6.11 kørelignet 133 mod Adverus Station, kl. 6.19 Kørninge 132 mod Tingbjerg Gavhusvej, kl. 6.35 Kørninge 1 dag mod Klampenborg Station, Klokken 23.26 kørte 132 mod Rødov Centrum.